Nu har vi efterhånden spillet Dress to Impress i et stykke tid, og nu er det altså tid til, at vi skal gøre det lidt sværere. Ikke fordi det var nemt i forvejen. Jeg vinder stort set aldrig. Men i dag skal vi altså have en udfordring, og min udfordring, det er et forslag fra en af jer. Det var et forslag, jeg fik som en kommentar. Og det er, at jeg må kun bruge sort og hvide ting. Det vil sige, at det er et sort-hvid outfit, jeg skal have på. Og dagens tema, det er picnic. Okay, hvad er man på picnic? Altså, der vil jeg nok vælge noget sådan noget sødt ternet tøj. Picnic, rød og hvid. Men det kan vi ikke, for jeg kan ikke vælge rød. Jeg tror, jeg vil tage den her på. Og så måske... Altså, jeg vil jo nok vælge det her, ikke? Det må jeg ikke. Hvis jeg kan finde noget sort, så kunne jeg... Det er også lidt voldsomt, ikke? Måske det i virkeligheden bare havde været pænere, hvis jeg bare havde valgt hvid. Jeg tror, den bliver sort. Og den her, den bliver også sort. Så det er vores kjole, ikke? Det ligner lidt noget gotisk et eller andet. Men jeg ved i hvert fald, at jeg skal have den der picnickurv her. Men den må så kun være sort og hvid. Så det må være en hvid kurv med sorte og hvide blomster. Altså, misforstå mig ikke. Jeg er vild med udfordringer. Men det her, det er lidt af en udfordring. Må jeg så også godt... Altså, det her, det ser jo også lidt gråt ud. Jeg tænker også godt, jeg må have mellemting, så jeg godt må have grå. Det har jeg lige besluttet, det må jeg godt. Fordi, altså, en sort-hvid film er jo heller ikke kun sort og hvid. Den er i gråtoner, ikke? Så det tror jeg altså, vi holder det til. Og så skal vi... Ja, vi skal have sådan en picnic-hat her. Hov! Jeg har glemt egentlig, at jeg ikke har noget ansigt og noget hår. Det skal vi nok også lige have, ikke? Jeg føler bare lidt, folk de kommer til at dømme mig for det her outfit. Jeg er bange for, at folk kommer til at dømme mig. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre med ansigtet. Altså, må jeg så kun vælge den her? Altså, et ansigt, det har jo ikke nogen farver. Jeg går ud fra, at altså, alle ansigter dur. Eller alle ansigter. Ja, det kommer til at være sådan, det er. I forhold til hudfarve... Altså, der vil jeg også gå ud fra, at det er okay at bare vælge en almindelig hudfarve. Fordi, ellers så synes jeg ikke, det er okay. Det er vi nødt til. Det må man godt. Og så kan vi godt sige, at håret kun må være sort eller hvidt. Men hudfarve, den kan vi altså ikke lave om på, vel? Okay, den bliver blå her, når jeg vælger den helt hvide. Jamen, så bliver den sort. Det var nemmere. Så skal vi have nogle sko på. Altså, jeg synes faktisk, det er nemmere, når man kun må have sort og hvid. Fordi så skal man ikke tænke så meget over, hvilke farver man skal gå med. Men jeg tror til gengæld ikke rigtigt, at jeg kommer til at vinde noget, fordi det passer ikke rigtigt ind her, vel? Det kan være, det kommer til det på et tidspunkt, at vi finder et eller andet tema, hvor at sort og hvid bare passer mega godt til. Men vi er der ikke endnu. Nogle handsker på os. Altså, det er jo egentlig et meget cute outfit. Det er bare meget dystert, nu hvor temaet er picnic. Ej, den passer ikke godt til, den der. Men jeg har været meget hurtigere til at finde mit outfit, end jeg plejer. Ej, det kunne også godt have været den der hat. Ej, den tror jeg næsten hellere, jeg vil have på. Ja, og den er meget sødere. Ja, og sløjfen, den er allerede sort. Den kan vi lige gøre helt sort. Sådan. Ej, den er meget sødere, ikke? Så kan vi også vælge en hvid halskæde. Og det tror jeg faktisk er det. Jeg tror, jeg er færdig med mit outfit. Men da jeg sådan lige kommer i tanke om et eller andet, skal man også lige have sådan en her med? Ja, den kan man godt have med på picnic, ikke? Så gør vi bare den hvid. Sådan der. Og så er vi i gang. Og hende her, hun har det første. Ej, jeg elsker den der top. Altså, jeg kan ikke se, at der er så meget picnic over det, men jeg elsker farverne. Og det er et tøj, man godt kunne have på picnic. Det synes jeg er fint. Den næste, hun ser sådan her ud. Okay, lidt spændende med sådan nogle tern her. De passer ikke så godt til resten af outfittet, men jeg synes faktisk, det er okay. Det vil være lidt sølle at give den to, tror jeg, så det bliver altså også tre. Der er en, der har taget den her med os. Hvorfor er det, man ikke skifter farve på den? Der er så mange forskellige lyserøde farver her. Jeg synes næsten, eller jeg synes faktisk helt bestemt, at outfittet havde været pænere uden den der. Men ja, det bliver tre. Så er jeg den næste. Okay, hvad synes vi, venner? Jeg er confident, sådan. Jeg er chic. Jeg er sleek. Jeg er en cowboy. Ja. Okay, der er faktisk også en, der næsten kun har hvid og grå på. Der er godt nok noget blomsterprint på, men altså, det kunne jeg også godt have valgt at lave jo. Jeg synes faktisk, det er et godt outfit. Rimelig basic, men det er ret godt. Altså, jeg ville jo ikke have gættet, at temaet var picnic, hvis ikke det var fordi, at jeg så det. Men det er også ærgerligt, fordi det er kun VIP'erne, der har sådan en picnic-kurv, ikke? Altså, hende her kan jeg godt give 4, fordi hun har i det mindste kurven, og hun har også den der hat der. Og jeg tror også, altså jeg tror ikke, jeg kommer til at give nogen 5, hvis ikke de har sådan en kurv.
eller noget, der minder om, fordi jeg kan ikke gætte det. Og det er bare ærgerligt, at det er sådan. Jeg kan til gengæld virkelig godt lide det her outfit. Jeg synes, hun får 4 uden at have af kurven, fordi jeg synes, det er virkelig pænt. Og hun siger, hun havde kun 2 minutter. Der er blomster på, og der er blomsterprinter. Det synes jeg er ret piknikagtigt. Så er der den næste her. Altså, der må jeg bare indrømme, jeg kan ikke se noget piknik ved det. Men jeg synes, det er et okay outfit. Jeg kan godt give hende 3. Man kan jo også godt have blå på til en piknik. Der er jo ikke nogen regel om, at man skal have lyserød på, vel? Og så er der mig, der har valgt sort og hvid. Okay, det er faktisk cute med sådan en hjerte her. Det er sådan lidt en erstatning til den kurv der. Spiser din bedstemor? Hvis du ikke stopper til Beduna, så spiser hun din bedstemor. Du får 4. Men jeg spiser altså ikke nogen bedstemødre. Jeg har sagt til dig. Eller jeg har måske har jeg ikke sagt det direkte til dig, men jeg spiser ikke kød. Åh, vennerne er... What? Hvordan kom jeg på tredjepladsen? Hvad foregår der? Og jeg var den eneste VIP, det vil sige, jeg var den eneste med den kurv. Nå, imponerende. Men jeg spiser altså ikke bedstemødre. Det eneste kød, jeg spiser, det er fisk. Så medmindre din bedstemor er en fisk, så skal hun ikke være bange. Okay, det næste tema er softy, og altså ærligt talt, så ved jeg ikke, hvad det er. Det kunne være, jeg lige skulle google det. Okay, jeg forestillede mig også, det var sådan noget ligesom det. Sådan lidt cute, lidt strik, lidt af det hyggelige, ikke? Jeg tænker ikke, det er så vigtigt, for vi skal bare have noget, der er sort og noget, der er hvidt. Og så tænker jeg måske, vi undlader sort her. Det tror jeg, vi gør. Jeg overvejer lidt, om vi skulle have den her på. Om den ville være lidt cute. Fordi den ser lidt blød ud, ikke? Det samme med den her nederdel. Det var den forkerte. Det var helt sikkert den forkerte. Den der nederdel. Den er også lidt blød. Jeg ved ikke rigtigt, om det opfylder temaet. Ej, hvor vil jeg gerne have de her sko bare kunne være beige. Jeg synes, de er virkelig fine. Men dem gør vi lidt grålige, tror jeg. Og så skal vi have hvide strømper. Og dem kan vi gøre lidt højere. Og de kan også... Nej, de skal bare være sådan der. Lad os finde noget hår. Og der vil jeg jo egentlig nok gerne bare have sådan noget langt, blødt, lyst hår. Men jeg synes bare ikke rigtigt, den hvide fungerede. Så jeg er lidt... Og vi kunne også godt vælge en grå. Det ville heller ikke være helt dumt, vel? Lad mig lige se det i hvidt. Okay, det ser faktisk hvidt ud. Eller, det ser lidt gråt ud. Men mest hvidt. Okay, det ansigt, jeg havde i forvejen, det var faktisk meget godt. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og skifter det. Det var sådan ret softy-agtigt, ikke? Det er sådan lidt cute og lidt blødt. Jeg har ikke den største tiltro til det her outfit, må jeg indrømme. Ej, kan vi have den her bluse på indenunder, hvis vi køber den? Men er det den, jeg skal købe? Eller er der andre ting, jeg hellere vil købe? Jeg ved det ikke helt. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at købe den endnu. Jeg har ikke så mange penge. Vi kunne godt have sådan nogle blomster her. Er det ikke sådan lidt cute? Så tror jeg, vi vælger min lidt mørkere farve. Jeg tager sådan en her igen, og jeg skal nok lave farverne om på den. Man kan jo ikke se den for mit hår, altså. Så. Der var også nogle handsker her. Dem kan vi også godt have på. Lidt mærkeligt med sådan nogle brune hænder. Eller hvad hedder det? Grå hænder. Sådan en kjole her indenunder. Ej, er det mærkeligt? Det føler jeg lidt er mærkeligt. Jeg tror bare, den bliver hvid. Guldpenge! Jeg tror, jeg synes, mit outfit er lidt mærkeligt. Ja, det er ikke lige så godt, som det før i hvert fald. En taske? Så laver vi også den i en grålig farve. Så. Ej, jeg skal bare ind og samle penge op, tror jeg. Det bliver ikke meget bedre end det her. Jeg skal bare have mig nogle penge, så vi kan købe nogle bedre ting med tiden. Ej, det her er også en virkelig cute bluse. Og den der, hvorfor har jeg ikke brugt den noget før? Ej, hvor de flotte. Det må jeg prøve at huske til en anden gang. Ej, skal vi give hende en paraply på? Vi giver hende en paraply på, bare fordi det måske kunne give lidt ekstra. Okay, den første, hun ser sådan her ud. Ej, det er virkelig fint. Altså, jeg ved ikke, om det passer ind i temaet, men jeg synes, hendes hår ser rigtig blødt ud. Hun får 4. Men jeg tror, altså, min følelse er, at det er sådan lidt mere afslappet tøj. Okay, jeg er på nummer 2 i den her runde. Eller jeg er nummer 2 på catwalken. Da-da-da. Nu skal der bare... Okay, ikke det der. Åh, den er sød. Det her tema minder mig om soft eyes. Ej, nu vil jeg have soft eyes. Same girl, same. Okay, der er en anden, der også har den her paraply. Har du ikke cirka samme tøj på som i sidste runde? Bare sådan lidt. Jeg ved ikke, jeg synes bare, jeg havde set det før. Hun fik 3.
Den næste ser sådan her ud. Altså, er det mig, der overhovedet ikke aner, hvad det her er? Jeg kan godt lide den blå farve. Det er sådan en meget atypisk blå farve, og jeg kan godt lide, når man er lidt kreativ med det, så det bliver tre også her. Ej, med bøgerne. Ej, det er sådan lidt skoleagtigt, ikke? Du får 4. Stemte jeg ikke også 4 på dig i sidste runde? Det er rigtig fint. Og den her gang siger hun ikke noget om ad og nogens bedste møder, så husk at subscribe til kanalen. Også selvom jeg ikke spiser din bedstemor. Ej, okay. Jeg er ikke sikker på, at jeg er... Ej, den får 2. Den kan jeg ikke lide. Der er så lidt ting på, og dem du har, de passer ikke sammen i farverne, og de klipper ind over hinanden. Ja, det var ret random, det der. Åh, okay, det er picnic-temaet, ikke? Jeg elsker den der kjole. Den er simpelthen så fin. Det bliver 3. Mest fordi, at den her lyserøde farve ikke passer til den her lyserøde farve. Jeg tror godt, vi kunne have kommet op på en 4, hvis alle farverne bare havde spillet max. Okay, noget sort og noget hvidt og noget skoletaske og noget briller. Somebody copy me. Jeg har ikke set nogen, der ligner dig. Jeg ved ikke, altså jeg synes ikke, det ser særlig blødt ud. Jeg synes, hun ligner en hård banan. Det bliver 2. Og vinderne er... Ej, jeg kom på tredjepladsen igen. Altså, hvem er det, hun mener har kopieret hende? Der var ikke nogen, der lignede hende. Var det bare noget, hun gjorde for at få stemmer? Hende, der kopierede hende, var gået igen. Okay, fair. Altså, jeg frygter at blive beskyldt for at kopiere selv, når jeg ikke engang ligner hende. Jeg er ikke typen, der kopierer folk. Jeg kan overhovedet ikke klare tanken om at blive bustet i det. Så derfor lader jeg naturligvis bare være. Ej, jeg faldt ned. Der er heller ikke flere penge tilbage. Okay, men stor succes indtil videre, selvom det var en udfordring. Jeg tror aldrig, jeg har vundet så meget i en video. Måske den første, der havde lidt begynderheld der. Jeg kan ikke huske det. Nej. Det her, det er et problem, venner. Fordi temaet er khaki. Khaki, det er en farve. Og jeg kan ikke bruge den farve. Ja, hvad gør vi her? Så må vi håbe på, at der er nogle khaki-bukser. Og så må vi gøre dem grå og håbe på, at folk har fået farve i øjet. Og de tror... Ja, jeg ved det ikke. Der er ikke engang nogen khaki-bukser. Jo, der er til mænd. Er det ikke sådan nogen der? Eller også er det bare løse shorts? Jeg aner det ikke. Ej, men jeg har det halvtræls lige nu. Altså, det knirker lidt om i nakken, føler jeg allerede. Jeg kan ikke have det. Kan vi time? Ja. Hvordan gør vi? Der. Bum. Sådan. Men problemet er, ven, at jeg er sort-hvid i dag. Altså, skal vi bare tage nogle shorts? Så må det være khaki shorts. Så er det sådan, vi gør, ikke? Og så finder vi den der bluse derindefra, som jeg gerne ville have. Den prøver vi nu. Ej, problemet med de her shorts, det er jo, at de bliver faktisk ikke helt hvide eller helt grå. Det skal vi lige ind og lave om på. Kan man ikke fjerne? Ja, man kan fjerne den her denim farve. Gør vi dem bare helt hvide, tror jeg. Jamen, så prøver jeg den her farve den her gang. Eller den her frisyre. Og så laver vi sort hår. Sådan en taske der, den er meget fin. Vi kan bare ikke lave den khakifarve, men det går nok. Det bliver de her sko. De er ret fine, synes jeg. Dem kan jeg godt lide. Så prøver vi et andet ansigt den her gang. Sådan der. Endnu en af dem uden næser. Jeg burde måske snart få lavet min negle. Det gør jeg aldrig. En sort telefon, det har vi. Vi har det med, og det er godt. Føler ikke helt, taskefarven er så god. Det ligner bare, at den ikke har fået noget farve. Jeg tror, den skal være lidt mørkere. Sådan der måske. Skal vi... Ja, vi kan også godt tage den her hat på. Det kan vi jo sagtens. Ja, det er meget grimt. Ja. Solbrillerne bliver hvide. Ja, jeg kan godt se, at du har valgt noget lidt farvet. Og det har jeg ikke lige haft muligheden for. Det er jo lidt... Det er simpelthen en skam. Vi har ikke farvekoordineret vores team så godt. Er det her til armene? Altså, hvorfor? Nej, jeg gider ikke have benmarmere på armene. Ej, det var ikke pænt. Jamen altså, vi kunne overhovedet ikke lave noget efter temaet, så det er bare sådan her, det er, ikke? Altså, det er jo heller ikke khakifarvet. Altså, det kan godt være, at jeg ikke selv opfylder temaet, men alle andre, der ikke opfylder temaet, de får altså også kun én stjerne. Okay, jeg tror faktisk også, at den her tæller som khakifarvet, så 3 stjerner. Jeg troede faktisk, at khakifarvet var sådan lidt grønlig, men i virkeligheden så er det sådan militærdragtfarvet. Du får også 3. Ja, altså, det er i hvert fald ikke khakifarvet, så det er bare 1. Se, det var sådan nogenlunde det, jeg troede var khakifarvet.
Det kan det måske også godt være, eller ikke sådan helt, vel? Det bliver 3. Jeg ville nok have gjort den sådan lidt mere grålig, og ikke helt så skrigende grøn. Det der, det er, sådan, det er mere en kakifarve, tror jeg. Den er lidt grå. Måske jeg bare skulle have brugt grå, og så kunne det tælle som det, altså. Hey, det er os, og det er mig, der trækker dig ned. Ja, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, ikke? Skal vi lige... vi poser lige. Du, når du spiste, du, eller du lavede mad, du spiste, du efterlod ingen krummer og tog opvasken. Hva? Ja, stensikkert. Ja, okay. Der blev vi så ikke lige placeret. Jeg vil sige, det var nok også svært at blive placeret i sådan en runde. Men vi kom på 6. pladsen. Det næste tema, det er Barbie. Og jeg er ked af det. Men jeg forlader altså den her duo, fordi jeg vil ikke trække dig ned mere. Det er jeg ked af at sige. Fordi jeg kommer ikke til at kunne tage lyserød på. Nej. Ej, det... Og jeg synes næsten, det er pinligt, fordi folk ved jo ikke, hvad jeg har gang i. Det bliver hvidt hår i den her omgang. It's a problem, det her, ikke også? Barbie smiler altid, så jeg tror, jeg vælger det her ansigt. Selvom jeg synes faktisk ikke, det var så pænt. Nå, og hvad har Barbie så på? Åh, Barbie har helt sikkert den her kjole på. Og den skal ikke være sort, den skal være hvid. Jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at give Barbie sort tøj på. Det er jo ikke en begravelse, vel? Den her taske, det er lige Barbie. Vi kan bare ikke gøre den lyserød. Sådan der. Skal vi... vi giver hende et slør på. Så lader vi bare som om, det er Barbies bryllupsoutfit, ikke også? Det gør vi. Jeg tror, jeg giver hende en cardigan på. Jo, hvis vi også gør den hvid, så tror jeg godt, vi kan. Ej, den blev en anden hvid. Ej, det kan vi jo ikke. Stop den der. Og den kom ikke helt ned. Sådan der. Sådan hvid. Ja. Jeg tager så et andet ansigt på. Barbie smiler ikke i dag. Hun kan ikke få alle sine lyserøde farver på. Den der, det var bedre. Så tror jeg, vi tager de her sko, fordi de er bare Barbie-skoene, ikke? De skal bare være hvide. Ej, jeg synes måske sorte. Eller sådan lidt grålige. Mørkegrå. Ja. Og så tager vi selvfølgelig bare hvide strømper på endnu en gang. Folk, de må da snart undre sig over, hvad det er, der foregår her hos mig. Hvorfor bliver jeg ved med at tage så kedeligt tøj på? Gud, vi mangler noget med skoene. De er røde bagpå. Det er Louboutin-sko. Så. Barbie, hun har sådan en her med i dag. Igen. Den er hvid. Altså, er det bare mig, der aldrig gider at lave om på neglene? Er det kun mig? Eller gør I det heller, ikke? Jeg føler bare, det er sådan lidt spild af tid. Lad os tage den her halskæde på i hvid. Den er glimrende. Jeg vil have 2 halskæder på, tror jeg. Jeg vil også gerne have den der på, nemlig. Og måske det er fordi, at der kun kan sidde en og få lavet negle af gangen. Det er derfor, folk ikke gør det. Altså, hvornår er det min tur, måske? Jeg har aldrig prøvet det før. Men altså, jeg har ikke så meget tilbage på mit outfit. Og måske har jeg ødelagt min challenge lidt, når jeg har haft røde negle sådan undervejs. Men nu har jeg i hvert fald hvide negle. Så nu passer jeg ind. Glimrende. Ej, kan vi ikke have sådan hjertesolbriller på? Er det ikke lidt Barbie-agtigt? Føler jeg godt, vi kan. Sådan en sløjfe her bagpå. Det kunne vi da også godt. I grå. Ja. Nej, der er en, der laver Ken. I lysrød pyjamas. Det ansigt der. Det er lidt scary. Det er lidt uhyggeligt. Ved I hvad? Jeg tror, vi er der, ikke? Vi er færdige. Og så har vi alle de gode Barbie. Og Barbie, hun kunne selvfølgelig også godt finde på at have sådan en glimmerkjole på. Og... Hun gik? Eller var det det, der skete? Jamen, det kunne godt ligne en Barbie. Jeg synes, det er en fin træer. Okay, der er nogen, der duer, og de duer simpelthen på den rigtige måde, fordi de ligner hinanden. Altså, alene af den årsag, så får de 4. Men jeg synes også, der er meget Barbie-dukker over det her, ikke? Det er meget sådan basic. Og så laver de samme poses også, var de gode. Okay, hende her, hun har virkelig også et Barbie-outfit. Ej, hun får også 4. Hun er god. Så er det mig... Altså, jeg ligner en, der er dukket op til begravelse og har fuldstændig misforstået temaet. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det ser lidt sørgeligt ud. Jeg synes overhovedet ikke, det ser sejt ud. Sådan der. Det er et rigtigt Barbie-outfit. Ej, det ligner virkelig en Barbie. Jeg tror, vi giver vores første 5 stjerner. Så temaet var jo lidt Barbie og ikke Ken. Jeg giver 4. Jeg synes, det er meget fint, man tør at være Ken. Men du er ikke så meget Ken. Du ligner lidt mere en hulemand eller en trold.
med lyserød pyjamas på. Okay. Ej, okay. Det er virkelig også et godt Barbie-outfit, det her. Ej, du får også 5. Ej, wow. Hun ligner virkelig sådan en Barbie fra filmen, føler jeg. Ja, hun er virkelig god. Åh, vennerne er... Ej, jeg har aldrig nogensinde set nogen, der er duet komme på tredjepladsen. Eller blive placeret. Hun vandt! Og hende den næstbedste. Hun kom på andenpladsen. Og hvor ligger jeg? Jeg kom på fjerdepladsen. Med mit hvide brude-outfit. Okay. Vildt nok. Altså, jeg tror aldrig nogensinde, vi har haft sådan en god omgang. Hvis du har andre udfordringer til mig, så skriv det lige som kommentar. Det her, det har i hvert fald været super sjovt. Ellers så skulle du have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!